Efteråret byder på de mest sanselige oplevelser. Mange har lagt vejen forbi Skive Bibliotek, som bød velkommen til komikeren og forfatteren Flemming Jensen til en sanselig oplevelse på seniorsurfdagen den 9. oktober. Flemming Jensen skulle overbevise folk, der ikke er tør eller ikke vil røre en computer, at det ikke er så slemt. De fleste mennesker må ligesom sige, det kan jeg ikke forstå, hvordan det går til, men det er da meget sjovt. Det er det samme med computer. Det, og jeg tror, at, der tror jeg, at man slår ned i noget essentielt omkring vores aldersgruppe. Men før jeg går i gang med det, så må jeg lige sige, det er jo seniorsurfdagen, og jeg er sendt rundt af Digitaliseringsstyrelsen. Det er et meget langt ord. De har to fuldtidsansatte, som udelukkende har til opgave at udtale ordet. Deres mening er, at jeg skal overbevise folk, der ikke vil røre en computer, eller ikke tør røre en computer, til at det ikke er så slemt. Hvor mange herinde bruger regelmæssigt en computer? Ja, tak for i dag. Det var hyggeligt. Ej, der var nogen, så I er målgruppen. Det er, I andre må gerne høre med. Men det er egentlig for at nedbryde en modstand. Men det bliver let herinde, kan jeg se, fordi der er mange, hvor modstanden er brudt, og det er også tosset andet. Min første bil, det var en Citroën 2 CV. Og når jeg løftede motorhjelmen, så kunne jeg næsten godt forstå, for det var mekanik, det var ikke elektronik. Og det vil sige, at jeg kunne godt forstå, der er en drivrem, og der er et stempel, og der er et tandhjul, og hvis drivremmen er knækket, så er det nok det. Og så kunne man skifte drivremmen. Der var ligesom en årsag, og vi kunne sige, der sker det og det, og man kunne ligesom overskue, hvad det var, der skete indeni. Det kan man ikke med en computer. Hvis man åbner en moderne motorhjelm, så ligger der bare en blok, bum, så kan man kigge ned der. Jo, man kan hælde lidt olie på, og man kan hælde, men ellers er selve det, der driver det hele, det er ikke tilgængelig for almindelig logik. Og det samme gælder computeren. Og der tror jeg, vi har det. Vi vil gerne se nogle årsager sammen. Vi vil gerne forstå, for hvad er det, man har fået, når man har en computer eller har adgang til en computer? Man har verdens største leksikon. Det her store, fine bibliotek, det er godt at gå hjem og lægge sig. Man kan finde, jamen, det er så utrolig meget mere, man kan finde ved at gå ud på nettet. Olle Åse på 92 har det dejligt med sin computer, for hun har en søn i Mexico. Hvor meget ville hun se til sin søn og sine børnebørn? Ikke ret meget, men nu kan hun gøre det hele tiden. Plus hun kan bruge det, der hedder Skype, som jo er en genial opfindelse. Man kan skype, det er jo op, der opstår nogle ord. Hvor man kan gå, simpelthen kan tale i telefon, også med billedet på. Hvad er internettet? Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig set det. Det er ikke. Og man siger, man kan gemme noget op i skyen. Man kan gemme det op i skyen, det hedder. Og det er jo, man siger, nå, har Gud fået udvidet sit arbejdsområde, skal han nu også blive arkivar? Nej, det er jo, altså, man siger, det gemmer op i skyen. Jeg tror nok, det i høj grad er nogle containerlignende bygninger over i Silicon Valley i Californien og andre steder. Så selvfølgelig fungerer det, men jeg kan ikke forstå, det kan være der. Jeg kan ikke forstå, det kan fare frem og tilbage i løbet af ingen tid. Jeg kan ikke forstå det, men det virker. Det der Flemming skulle have haft, har du set det på mail? Nej, jeg ikke endnu. Nå, altså, skal vi gøre det for det? Jeg kan sagtens maile, sand. Jeg kan sagtens maile, men der er bare lige, forstår du, at jeg har Flemmings mailadresse i farve, men jeg har endnu ikke fået den ned i Nykøbing Falster. Og jeg siger det til trøst for nogen, for Jesper var et højt begavet menneske. Så man skal ikke være bange, end hver selv mest begavet mand kan gå. Og det er der også noget mærkeligt noget, at uanset hvor man befinder sig, så har man samme adresse. Det er jo underligt, men det er praktisk. Nu er der jo kommet noget, der hedder tvangsdigitalisering. Det er virkelig, det er nogle folk, der har tænkt sig om, det er virkelig et ord, der slår an. Det er sæler, der er tvangsdigitalisering per 1. november. Men det er jo sådan, at grundlæggende er det sådan, at dem, der kan, skal. Og dem, der ikke kan, skal ikke.